Og ved hvad, kan jeg så ses? Nej, ved hvad, det gør vi ikke. Nu kommer toget, nu kommer toget. De kommer. Oj, oj, Torben så der, oj, se vi her, oj! Map. Fuldstændig spil. Yay! You know what? Motherf***! Vel, du måtte kun i vejen for din vej. Holy shit. Åh, nej, jeg er død. Vil du ikke lige holde øje med den der? What the fuck? Det her kill, det er fantastisk. Det er... Efter. Det, du kan jo se, jeg rammer med mit små i første forsøg. Og ja, så det er jo bare lige at gøre jobbet færdigt med sin SVU. Med sin SSVU. SSVU. Og sådan er det bare... Frederik! Hvad? Jeg døde af en, what the fuck? Jeg døde af en, du skulle have taget, mand. Bye bye. Seriøst, hopper du lige ud over. Du kommer ikke videre. No, don't you dare. Virkelig? Wow, wow, Frederik. Faktisk, jeg godt nu det her. Skynd dig dø, bare lige for at se det her, Morten. Skynd dig dø. Hvorfor? Dø, og så kig på ham. Spectate, I'm useless. Skynd dig, før han flytter sig. Good job, Sears. Get ready for the next round. Mor. Oh. Too late for hate, mate. Congrats with the pistol day. Are they side moving or what? What the fuck? Kia! Now main, if you can't get this, you're pro. But if you can't, you suck. Yay! Hvad fanden er det, du snakker om? Bare, you suck. Hey you, do you know that taster for cook? Det taster for cook.